Hej alle sammen hjemme i Danmark. Nu skal I høre her, det har virkelig, det har virkelig været underligt i dag, virkelig. Vi har siddet herude på skolen, og jeg sidder stadigvæk ude på skolen. Karantæne er ikke kommet, men nu har jeg lige fået en fucking god nyhed. Den er altså på vej, og vi har ventet herude siden kl. 12, altså siden kl. 12. Og nu heldigvis, ham kender vi arbejder med fra OBT Shipping, han kommer selv sammen med en af kollegaerne ude fra havnen med containeren, så jeg er virkelig glad for, jeg er virkelig, virkelig presset snart, fordi at jeg skal snart på hotel og i bad og pakke lidt af mine ting og skal have lidt at spise. Men containeren den er altså på vej herude, så omkring 30 minutters tid skulle den være her. Det har taget sin tid, det har det virkelig, det har virkelig seriøst taget sin tid, og jeg har været nervøs og spændt, fordi kommer nu i dag, mens jeg er her, så nu ønsker jeg bare, at den kommer på grunden, og det gør den også. Den er på vej, har de sagt. Så ja, jeg vil ikke sige så meget, at fuck. Det har altså virkelig været spændende det her, og det har virkelig været på falderæbet på et splitsekund tit ofte. Det er samme dag, hvor jeg skal hjem, og det er samme dag, hvor det er, at jeg er presset på at skal i lufthavnen og pisse og lort. Men ved I hvad? Uanset hvad, så lykkes det. Jeg glæder mig til at lave videoen, når at den kommer op. Eller når det er, at containeren kommer, så laver jeg lige en video på det i hvert fald. Men I skal vide, at det har ikke været nogen nem tur, det her. Det har det bestemt ikke, på nogen måde langt fra. Det har været hele tiden på spænding, og det har hele tiden været sådan noget, hvad sker der nu, og hvad får vi at vide nu, og hvad får vi ikke at vide, holder det ikke, og i morges fik jeg at vide, at de ville gå med container kl. 9, så fik jeg at vide, at det skulle være kl. 12, og så ville den komme kl. 12, og så kommer den ikke kl. 12, og nu er klokken 5, og nu er den på vej. This is Africa. Så anyway, jeg vil ikke sige så meget nu. Jeg vil håbe på, at den snart er her, så vi kan få filmet det her, og så at jeg kan vende snude hjem mod Danmark igen, efter det her lange rejse og 3 års hårdt arbejde og specielt arbejde. Så tak til jer derude alle sammen. Hver en eneste donation, der har hjulpet med det her. Fuck, var I cool og var I gode alle sammen. I er fantastisk. Så jeg bliver lidt rødt igen, så det gider jeg slet ikke. Så jeg smutter igen. Det er bare den nemmeste måde at gøre det på. Vi ses.